Nu bringer vi et kort indslag i nyhederne, baseret på et interview med Valdemar Petersen om besættelsestiden i Danmark. Valdemar Petersen var blot 17 år, da Danmark blev besat i 1940. Han blev en del af den illegale modstandsbevægelse, og efter grundig research havde de opfundet en falsk identitet til Valdemar, der svarede til en blikkenslager, der hed Fritz fra Vejle. Det blev hans dæknavn. I modstandsbevægelsen udførte han et stort stykke arbejde, men en dyster nat i 1944, da Valdemar var 21 år gammel, blev han hentet af Gestapo i Danmark. 2 biler kommer kørende, 5 Gestapo-mænd banker på døren. Hvem der? Gestapo. Hvor er Fritz? Kom her, din usling! Hvad vil I? I har ikke ret til det her. Nej, I må ikke tage mit Fritz! Væk med os! Valdemar bliver ført til husmandsskolen, hvor han skal forhøres af Gestapo. Husmandsskolen var beslaglagt af nazisterne, som brugte den som forhørslokaler. Han bliver smidt ned i kælderen, hvor de har lavet nogle celler. 21 meter bred og 3 meter lang og bitte små vinduer. Her bliver han introduceret for Røde Hans, som han udmærket godt kender. Kender du Fritz? Jeg har aldrig set den mand før. Kender du Røde Hans? Nej, jeg kender ham ikke. Senere den aften kom Sønelejen. Han var tysker, men talte dansk, og 3 andre Gestapo-folk. Er du terrorist? Nej. Biden ind for Nyborg. Er du stadig ikke terrorist? Nej. Ændrer du mening nu, eller hvad? Nej. De brugte hasselkæp til at torturere Valdemar. De første 7-8 slag gjorde mest ondt, de næste 10 gjorde mindre ondt, da han var halvbedøvet af de andre. Han blev kun slået fra lænden og nedad. Forhøret varede 2 til 3 timer. Senere blev Valdemar sendt til Frøslevlejren. Frøslev var under 2. verdenskrig en interneringslejr for krigsfanger, hvorfra man sendte folk videre til Theresienstadt og andre udryddelsesarbejdslejre. Der var gode forhold i forhold til lejre i f.eks. Polen og Tyskland. For uden vores ven Valdemar sad der også ca. 12.000 andre danskere i lejren. 1 blev dræbt. Valdemar blev befriet, da Danmark blev befriet den 5. maj 1945. Klokken er blevet 12, så er der nyheder.